hvordan det var at høste i gamle dage. Dengang var der noget, der hed mejetærsker, så der brugte man sejl og senere en le. Nej. Ja. Okay, der er den tredje hånd. Ja, helt ærligt. Hvor er det over mig? I skal faktisk også bytte, så der er nyt at få lov. Det er det, skoletjenesten kan. Børnene får hænderne ned i historien og får sat sanserne på alle ordene. De mærker arbejdsprocesserne på deres egen krop og bliver bedre i stand til at identificere sig med fortidens personer. Vi glæder os til at se jer på Frederikssund Museum Færgegaard.